Goddag, jeg hedder Jørgen Rahbek, og jeg kommer fra Microsoft i Danmark og er ansvarlig for Unified Communications. Med Unified Communications der fokuserer vi på at gøre de kommunikationsværktøjer, vi anvender dagligt, tilgængelige, uafhængigt af tid og sted. Og det er uanset om det er elektronisk post, e-mail, video-webkonference, chat, telefoni osv. Det vigtige er, at vi kan vælge det rigtige værktøj på det rigtige tidspunkt. Og det kan vi gøre ved at se, om den person eller den gruppe, vi skal tale med, er tilgængelig og baseret på deres præferencer, vælge værktøjet på det rigtige tidspunkt. På samme måde ser jeg iFluence som en mulighed for at komme i kontakt med en målgruppe, en bestemt målgruppe, på et tidspunkt, hvor det giver mening. Det kan både være en tidskritisk information, vi skal ud i forbindelse med en vigtig sag, eller i forbindelse med noget, der bliver diskuteret i pressen, specifikt om Unified Communications eller Microsoft generelt. Tilsvarende kan det også være en sag, hvor vi ønsker at supportere nogle brugere, f.eks. med opsætningsvejledninger osv. Direkte ud til brugerne.